Shifu RP. Det er ham den gamle fra den der film der, med ham den tykke. Everybody was kung fu fighting. Er den ikke med i filmen? Sådan, mand. Så er vi fem inden. Hvad står der? Filerne er lavet af Bad Emil. Nej, Bad Demi. Så du stod Bad Emil. Det er Emil, der... Hov, nu skriver jeg slash Emil. Det var Emil, der bare Bad Shifu RP. Hold da op. Rolig Shifu RP. Jeg skal lige have tøj på. I kan ikke... Hvad sker der? Sygeplejerske. Skal være sygeplejerske. Skal have noget sejt tøj på. Jeg tager bare... Hey, vent med at skyde. Hey, jeg skal lige være med. Okay, jeg gider ikke mere. Jeg skal være med nu. Der er en, der kører på en sådan en indkøbsvogn og skyder folk. Jeg tror, det er ham. Hvor det var mærkeligt. Lad mig nu købe en cykel, altså. Så tager jeg den her. Hold da kæft, mand. Er du sindssygt en lækker, serveren? Det kan være, at I ikke skulle have tilføjet alt det vand her. Ej, jeg skal lige lade være egentlig. Cykelmyn, garagemyn, den er først kommet op nu. Hvad sker der, mand? Ja, yeah, dem her, de er så seje. Jeg tror jeg har fortalt det før, men jeg har faktisk dem her ikke, jeg vil sygt gerne have sådan en her, fordi du må sådan køre med dem sådan ind i butikker eller muligt. Og jeg fandt en, der var sådan sygt billig, som jeg overvejede at købe sådan brugte en. Nej. Okay. Jeg tror den her, den er 200 eller sådan noget. Nej, den er vendt på hovedet. Nej. Stop. Jeg skal lige låne din bil. Ja, det er vigtigt. Så, jeg skal lige vende den her om. Ej. Hvorfor vender den så ikke om? Gå nu væk, cykelgaragemenu, altså. Sådan der, kom så. Ja! Nej! Nej! Så. Oh my god. Den gør det med vilje jo. Lille skub. Ja! Nej! Oh my god, hvad sker der så? Og så genstarter serveren. Okay, fedt. Så har jeg bare lige brugt så lang tid på... Oh my god. Vi går ind på Hobbyland. Nå, okay. Den kan man ikke gå ind på. Så går vi ind på... Er det friheden, jeg er blevet bandet på? Det tror jeg kraftedeme, det er. Jeg tror, jeg er bandet den på den her server. Det er ikke så godt. Det er jeg fandme, jeg er bandet for grunden sovs. Du er bandet for sovs. Så det er lidt nederen. Fri mig inde på friheden RP. Free me. Så går vi bare ind på highlife, fordi den er ikke bandet fra, mand. Kraftedeme. Nej, jeg tror den her server jeg er død på. Ej, jeg havde ret. Nej. Hvorfor er jeg død henne? Diabeto, nej. Skal bruge revive. Hallo? Det var fandme hurtigt. Så er Diabeto kraftedeme tilbage, mand. Nu er vi nejlig en bil her. Hvordan? Så er vi fandme tilbage. Jeg kan ikke huske, hvad der skete sidst. Hvad? Okay. Der er nogen, der er ude efter Diabeto. Jeg skal hjælpe. Nej. Jeg skal hen til politiet. Folk begynder også at skrive i chatten, der er en modder endnu. Nej. Jeg må ikke stoppe. Hvis jeg stopper, så springer de mig. 3511, han modder, skriver folk. Der er folk, der... skyder? Hvad sker der? Ja, de skyder alt muligt. Ja, okay. Er det dem, der modder? Nej. Nå, okay. Jeg må ikke lige komme med. Kan du ikke komme til PD? Jo, selvfølgelig. Til PD? Altså til politistationen? Ja. Men har du ikke lige skudt? Har du nice. Du har jo lige skudt jo. Ja, jeg er politi. Er du politi? Ja. Nå, så skal jeg jo køre ordentligt, mand. Shit. Nej, det er lige meget. Nej, det er... du skal ikke prøve. Ej. Jo, du... Og vi skulle have drejet her, og det her, det er en lige sådan køl lige ud. Ej, lige nederen. Det er fandme... Ja, du skal... Må jeg komme på forsædet, eller? Det ved jeg ikke, så bliver det sådan lidt akavet, fordi så skal du til at kravle sådan igennem bilen og sådan noget. Hey, det må man ikke! Du må ikke gå i trafikken! Jo, det må jeg gerne. Skynd dig lige tilbage og luk døren helt. Den er ikke lukket helt. Shit. Det er koldt. Skynd dig, mens der stadig er rødt. Ja. Ej, det bliver grønt, jeg er nødt til at køre! Man kan ikke bare stoppe trafikken, skynd dig! Jeg er nødt til at køre! Man kan ikke bare stoppe! Du gider jo ikke at stoppe. Nej, jeg er gangster, så stopper jeg ikke. Nej, Diabeto, han stopper ikke i lovens navn. Stop i gangsters navn. Kan du ikke lukke døren stadig? Din aircondition virker ikke. Luk nu døren, mand. Tak. Hvad ved du, jeg ikke havde åbent vindue? Jeg har åbent vindue. Ja, det har du. Det må kraften være nok. Jeg gider ikke til PD alligevel. Kan vi ikke bare tage roadtrip? Nej, det kan vi fandme ikke. Værsgo. Jo. Nej, din arbejdsplads. Værsgo. Det er ikke en arbejdsplads. Det er det jo. Du er politi. Nej, jeg er våbenhandler. Er du våbenhandler? Ja. Køb et våben. Hvorfor er du så sådan en politi... Fordi så tager politiet mig aldrig. Prøv lige at komme ud. Nej. Prøv lige at komme ud. Jo, prøv lige at komme ud. Hvad skal jeg komme ud? Min mor kom lige med mad til mig. Hey, hvad? Du er anholdt. Nå, det er bare fordi, der står politi på... Nå, er du sikker på, at du ikke er politi? Jamen, du er anholdt. Ja, okay. På hvad? Du kørte for hurtigt. Jeg kørte for hurtigt. Det er lidt mærkeligt, det her. Hey, hjælp. Han prøver at kidnappe mig. Hjælp. Det er politiet. Han kidnapper mig. Hjælp. Hvorfor er der en random, der kører i en ambulance? Jeg tror ikke helt, han er læge, ham der. Skyd ham. Det er okay. Jeg lander oven på ham heldigvis. Hjælp mig. Nej, det er politiet. A$AP Rocky, hjælp mig. Væk fra området. Damn. He slapped the shit out of yo. hvad han tænker. Hvad, A$AP Rocky? Damn. Jeg lander lige. Hold da kæft. Tror du ikke bare, du skulle give op?
Tag den der taser ud af hånden, Michael. Ellers hvad? Ellers hvad? Hvad? Ellers hvad? Sig det til ham, sig det til ham, mand. Ellers hvad? Ellers hvad? Sæt dig i respekt. Sæt dig i respekt, mand. Ja, for hvad? For hvad? Ja, åh, han sagde for hvad? Åh, taser, mand. Ej, Jesus, bro, giv nu bare op. Det er trist at se på det der. Jamen, var det ikke dig, der skulle hjælpe? Jo, det er tydeligvis ikke for dig. Hey, hjælp mig lige, hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig. Jeg føler mig faktisk sådan lidt mishandlet lige nu. Hvis jeg var et dyr, så var det sådan her. Hvor længe er ham der lige taset? Ja, tager han hjem. Hvordan vil du få mig op? Sådan der. Jamen, ja, derop. Nej, hvordan kom... Ja, nej, det her ved jeg ikke, hvordan ting, du godt ting. Ja, vi kommer op. Godt ting. Hvordan vil du få mig op her? Ja, okay. Jeg gider heller ikke. Nej, okay. Du har ikke planlagt det her, så er det godt, har du? Jo, jeg har i hvert fald. Ja, jo. Du er mega god. Hvorfor hader du mig? Hvorfor hader du mig? Det er bare, du er tyk. Fordi jeg er tyk, eller hvad? Okay, what? Okay, what the flip? Jo. What the Fortnite? Du ved ikke, at du kommer ikke så slippe væk fra det her. Du har kidnappet den forkerte, jeg er godt klar over det. Vil du godt, hvem der du har kidnappet? Er det ikke dig, der er den tykke? Det er mig, der er diabeto. Er det? Og du er godt klar over, lad være med at gå ind og dræbe mig i en pakke eller sådan noget, lad være. Jeg vil ikke dræber dig ikke, jeg dræber dig ikke, jeg dræber dig ikke. Nå, hvad så? Bare, det er det mest romantiske sted, jeg kender. Du vil hvad? Det er det mest romantiske sted, jeg kender. Det mest romantiske sted, du kender, det er en park midt inde i midtby. Jeg vil ikke sætte dig noget siden af mig. Nej, det er sådan lidt rød. Jeg skyder dig. Det er lidt ulækkert. Jeg skyder det, hvis det. Der er mange, der er gode der. Hvorfor vil du ikke hellere sidde sådan henne? Er der ikke en bænk et sted? Der er en bænk lige derhenne. Okay, jeg finder et andet sted. En bænk lige derhenne. What, det er romantisk med alle de skud i baggrunden egentlig. Det var baggrundsmusik. Der er en bænk lige der. Må jeg komme ud af håndjern egentlig? Skal du være en ordentlig pige? En ordentlig. Jamen det er jeg også, det er jeg også, det lover jeg. Jeg håber, jeg har strips herinde, så jeg kan sætte mig i strips. Åh, oh, det føles bare rart om mine jeg har taseren klar, jeg har taseren klar. Hvad, skal vi sidde ved siden af hinanden, eller hvad? Jeg skal ikke det. Det ved jeg ikke. Det kan vi da godt. Ej, det var sådan det der, det går jeg ikke med på. Prøv, det var godt nok ærgerligt, var. Så var Diabeto, han var bare lige klogere end dig, hva'? Tugans, du nødder. Eller hvad? Ej, seriøst er du ikke. Mente du det? Nej. Jo, du gjorde. Lad være med at syge noget. Lad være med at syge noget til mig igen, mand. Prøv, det var min kat, der kiggede på mit kib, så den sagde alt muligt. What, seriøst? Hvis du så sækken af mig, han står stadig. Han står stadig og snakker. Jeg er løbet. Hvad? What? Det var bare en PC, det der. Jeg troede, der stod sådan... Jeg troede, der var admin, sagde jeg herhenne. What, det var mærkeligt. Jeg tror egentlig stadig, han står og snakker. Skal vi lige tage tilbage her? Ja, han står der stadig. Jeg tror, han stadig snakker. Nej, han lukkede ud. Og hans pose ligger der stadig. Vi vil altid huske ham. Hans pose ligger der. Det der, det var mærkeligt. Min mor, hun har givet mig sådan noget mad. Jeg ved ikke, hvor meget jeg må spise det her. Vi er sådan noget... What, det er mærkeligt. Seriøst, Diabeto, nu løber du kraftedeme hurtigere. Hvad er det, jeg kigger på? Diabeto, kom nu! Hey! Au, lad være! Sorry. Jeg er lige blevet bestjålet, mand. Berøvet. Jeg lige... Du skal ikke røve mig, mand. Diabeto, kom her. Hvorfor ryger han ikke af? Hans ven er der. Sorry. What, den er sure, den lager. Altså, hvad er det her? Den er en loading bygning. Okay. Jeg tror, de vil finde en ny server. Sådan er den shooter lige meget. Okay. Benjamin RP. 10 mil start. Bedre end Kiswan RP. Så... hvad står der? Så... Nå. Så join der lige måske eller noget. Hvad har Kiswan RP skrevet? Hvad er det her Bakken RP? I ikke bare tage sådan udgiver for at være Bakken. Nu er I gået over til, at I bare udgiver for at være værre ting. McDonald's RP også. Der er sådan nogle lawsuits, der kommer i gang. Æblemos RP. Jeg vil gerne ind på den der bedre end Kiss One RP. Sådan der. Rip Kiss One RP. Det er altså svært at komme tilbage på sådan en på sådan slag der. Bare sådan en hurtig højre left hook fra Benjamin der. Ej, jeg er også stået herinde på Benjamin RP, altså. Hvad fanden sker der? Benjamin RP, hjælp! Hjælp! Hey, dig på hesten! Hjælp! Umuligt, han ikke kunne høre mig. Er der slet ikke nogen admin siden, eller hvad? Okay, der vil jeg altså sige, Benjamin RP, det var altså ikke bedre end Kiswan RP. Der blev jeg nødt til lige at komme igen. Det der var fandme nederen. Det var bare alle, der var døde, og alle skrev bare revive. Der var bare ingen, der kom. Det er fandme ikke bedre end Kiswan RP, det der, mand. Okay, Shifu RP, var det ikke den, jeg prøvede at komme ind på? Jeg kan ikke engang huske. Sådan, så er vi fandme inde, mand. Jeg kan ikke huske, hvad der skete sidst her. Nogen der stjal min motorcykel eller noget. Nå jo, ej, det er sgu noget server, der laggede lige før jo. Hvad fanden sker der? Var det ikke? Eller jeg er helt væk lige nu. Jeg aner ikke, hvem jeg selv er. Hvad gider de der eller bare ringe på Midtby PD? Morfar er sej og smoky. Okay, bro, vi tager hen til PD, og så stiger dem derned og bliver med at ringe på. Så er der en, der har skrevet, er der flere, der vil prøve på noget? Prøve på noget, mand. Fortæl dem. Okay, de er stoppet med at ringe på, men jeg kan lige derhen alligevel. Jeg skal lige hen og smadre dem der. Hvad kæft, det regner herinde. Hvor er dem, der ringer på, hva? Jeg vælger jeres cykel. Åh, det regner, mand. Ja. Jeg kan høre nogen. Ja, jeg har henne. Ingen penge tilbage, fordi jeg skulle hjælpe min kisse. Hvad sker der? Hvad fanden? Hvorfor kan man bare gå ind? Så de glemmer at låse døren. På en net. Nej, hvad? Kan man ikke? Har de ikke emote med det? Du er ikke betjent, er du? Jo, selvfølgelig. Nå, ja, det er også.
Ja, han er også betjent. ja, han er også betjent, jo. Ja, jeg er også betjent. Hvad så? Er I også søgt i ly for regnen? Ja, selvfølgelig. Yes, har du også det? Ja. Du ser godt ud. Tak for det. Hvorfor kan man ikke se min kop? Skal vi være kærester? Dermed er det svære skuffende at sige nej. Nej. Nå, men vi ses nu. Ja, vi snakkes. Vi snakkes. Må jeg lige sige noget, smukke? Nej, ad. Jeg synes, det kan løbe. Jeg kan ikke holde til det. Stop lige. Nej. Kom så tydeligt. Forløfter ham. Hjel. Hvor er de der betjent, der snakker? Der er låst. Han er altså alt for det er lidt ret mærkeligt. Jeg tænker, at hans forældre, de sådan, hans mor sådan går forbi hans dør. Du bare sådan sidder og hører om stønden. Jeg skal skynde mig. Jeg skal skynde mig herhen. Kan jeg løbe herhen? Jeg tror, jeg er væk. Jeg gemmer mig en plante. Nej. Jeg står sådan her, man kan ikke se mig. Jeg skal være meget sneaky. Jeg kan høre der en. Ej, jeg kan høre der en, der bliver stukket ned. Jeg hørte altså en, der bliver stukket med en kniv. Der går en der. Hallo? 221 står og stikker en ned. Ja, jeg har stikket ham ned, fordi han sidder og kalder mig fed, og han har slået mig. Og så kalder mig fed, jo. Hold det op. Så er der bare bangeri også. Dum, der er drama. De er hernede. Dum, jeg er god hørelse. Jeg går bare forbi, jeg lader bare som om jeg... Hallo. Jeg går bare forbi, jeg lader bare som om jeg... Jeg ved, hvad jeg laver. Er det vigtigt? Du har ikke sød, hvis du gør. Og jeg lige så, og jeg lige så, og jeg blev fanget med en lorte, Jeg blev gemt, jeg blev glemt med en post. Nå, jeg streamer. Jeg vil ikke ud i regnen. Hvorfor er der så mange nøgne mænd? Jeg går lige der bare fest inde på PD. Bare hurtigt. Hej. Skynd ind. Kom, jeg har jer. Skynd ind. Kom nu, døren er åben. Skynd nu ind. Jeg har dig. Kom nu ind. Nej, det er lige meget. Hvad mener du? Kom nu. Det er ikke lige meget. Skynd dig. Den er tung. Skynd dig. Nå. Sidder den ikke fast nu? Eller er den hele tiden åben? Nå, vent. Det er større. Vent, de hvad? Gud væk, gå væk, PDA. Gå væk, PDA. Hvad så, tyve? Det regner, yes. Jeg har bare søgt læ. Du parkerer om 3 sekunder. Hvad? Men jeg har søgt læ herinde. Det regner. Nå, men gå nu væk. Du parkerer om 3 sekunder. Hvorfor? Det regner jo. Så okay, jeg går ud nu. Nå. Jeg mangler bare et sted i ly for regnen, mand. Jeg joiner lige igen. Det tager lang tid at komme ind på Shifu RP, mand. Hvad sker der? Må jeg godt komme ud? Jo, kom ud. Eller hvem er du? Nu vil jeg godt gå ud. Nej, hallo? Er dig, der lige kiggede mig? Der er politimand. Politimand, er du elev? Godt, du skal køre med mig så. Hey, må jeg komme med? Hvorfor? Der er det forladt området. Hvorfor er der en bjørn på en inklusion? Og hvis jeg ikke gør, kan du så bare sende mig tilbage til Sue, eller hvad? Der er en bjørn, der har dræbt en betjent! Der er en bjørn, der har slået ud fri, der har dræbt en betjent! Fordi der er en, der ikke kan fucking styre sin arbejde. Ja, fortæl ham. Jeg er på din side. Hvad? Nej, jeg er ikke på din side. Nå, han fik band. Hvad? Server genstarter? Hvorfor er der så mange server, der genstarter sådan der? Det er anden gang, den genstarter, er det ikke? Nu vil jeg joine den her Codex RP. Hvor jeg skal lave en ting her. Torben. Nu er der 5 minutter, så er der script error, så er vi venstre hjørne. Hold da op. Height, 250 cm, male, ja. Nå, man kan højst være 220 cm, okay, fair nok. Hvad fanden sker der? Codex RP, hjælp! Hey, der var en! Var det mig? Jeg tror, jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker. Og hvorfor jeg ikke kan gå ind på nogen servers lige nu. Okay, sådan der. Hvordan spiller karakter? Sådan, så er Torben Andersen fandme klar, og jeg har ikke kunnet skifte tøj, åbenbart. Nå, det kan jeg sådan her. Ej, det gider jeg altså ikke lave det her udseende. Ej, hvor tager det lang tid det her, mand. Er det Sims eller hvad? Jeg skal bare ud og snakke med folk, mand. Så, nu er vi snart færdige. Hvordan er jeg færdig? Hvordan gemmer man? Save. Hold kæft, jeg er smuk. Så er vi fandme klar til at snakke med folk inde på Codex RP, mand. Åh, der er postkasser. Hvor sejt. Jeg har aldrig set før. Er du dum, man skal løbe langt? Der er ikke nogen bil. Jo, hvad fanden? Så snupper der lige den her. Nu skal jeg fandme bare skabe mig en masse bekendtskaber og alt muligt. Eller hvad? Næ. Nogen nede ved PD? Nej. Nogen nede ved Midtby Bank? Nej. Der holder en der! Der er en tændt bil der! Sorry. Holder der en i den der? Hallo? Er det en NPC? Det er en NPC, tror jeg. Jeg kan ikke se, om det er en NPC. Det er sgu da en NPC! Hey, hvad så? Fed bil. Jeg har også en bil. Kommer du sit her? Nå, jamen god snak og sådan noget. God snak. Hey, der står en der, sgu da. Der står en og ryger. Mand. Hvad så? Nej, det er fandme en NPC. Det er en NPC, har jeg lige stået og snakket til en NPC? Hvad? Ej, jeg er dum. Jeg har seriøst lige snakket til en NPC. Hvad sker der? Jeg troede, han kørte galt om der. Nu følger vi efter ham. Nå, han er der. Vent på mig. Jeg tror, det er ham.
Ellers så følger efter en eller anden forkert. Nej, det er ham. Nu kommer vi til at se, hvad der sker. Åh, der sker noget hernede. En anden, der står på en mærkelig måde. Hvad er det her? Er det... hvad hedder sådan noget? Impound, eller hvad der hedder? Oh, hey! Hvor sparker han lige... Jeg kommer! Au! Lad være, au! Hvorfor gør I sådan noget? Hey! Hey, hey! Skal smadre eller hvad? Nej, jeg tænker nok, mand. Tag den her. Hvorfor lader folk bare sådan en god bil bare stå? Nu er det min, mand. Kraftede med. Hvordan tager jeg sele på? Du slukkede køretøjets motor. Det er ikke meningen. Hvordan tager man sele på? Hey, var det ikke dem der? Det tror jeg vist nok lige, det var. Skal vi lige efter dem? Hun kørte mig bare ned og alt muligt og slog mig. Ah, nej. Ikke på min vagt. Ikke på min vagt. Hallo? Jamen, han skal seriøst. Jeg giver mig pap på hovedet, mand. Kraftede med. Nu skal han lade være med at køre så hurtigt. Det var det irriterende. Hey, lad være. Hvem går den af? Jeg kører ind i ham. Jeg kører ind i svinet! Min bil gik i stå. Tror også, han skal gøre. Men min, den virker kraftedeme igen. Og så gik bilen i stå. Nå, okay. Nå. Hvad laver du, mand? Hvad laver du, mand? Skal du ind på hovedet, eller hvad? Hvad ligger du og kører ind i mig for? Dig, der kører ind i mig, mand. Det er sgu da dig, der købte mig ned lige før. Nej, det var ikke. Jeg var nede ved impounden. Impound? Ja, din ven, han klavede mig ind i hovedet. Nej, jeg løb over i den der bil og tog den. Jamen, så tror jeg har fat i den forkerte. Det tror jeg også. Så, god dag, du. Jamen, i lige måde, i lige måde. Det var jo ikke så godt, det der. Jeg overhælder ham lige. Nå, jo. Nej, han er der! Var det ikke ham, der købte der? Vi møder ham her, hvis vi kører til venstre her, tror jeg. Der er nogen herinde. Woohoo! Ej! Åh, hvad skete der lige? Nej! Åh! Hvor fanden er bilen? Hold da kæft, der. Den er der, mand. Sheesh! Så fløj man sgu lige ud af forruden, mand. What, den ser vild ud nu. Hvad så, gutter? Så I lige har kørt galt? 5.000 om dagen. Så I lige har kørt galt, gutter, mand. Totalt drenge, mand. Er vi enige? Ej, det er ikke smart. Nå, drenge, mand. Totalt drenge, mand. Det er sgu da ikke så smart. Jo, prøv at se, min bil er helt smadret foran, mand. Totalt drenge, mand. Er det din, eller hvad? Ja, ja. Koster den? Det ved jeg ikke. Jeg havde bare lige taget den. Nå, så er det ikke din. Jo. Hvad stod jeg, at de snakkede? Snakkede om business? Jeg hørte det godt. Ja, business. Hvad er det for noget business? Det er sådan noget gangster business. Kolde side af Codex. Okay. Er det noget, er det noget, jeg skal være med til, eller hvad? Noget, jeg mangler en hånd til? Fordi jeg er sådan rimelig sådan, du ved... Jeg kan gøre sådan rimelig sådan... Sådan en hård type. Ja, ja, hvis jeg mangler en bodyguard, eller sådan en eller anden til sådan, du ved... Eller et eller andet, du ved... Beskyttelse, eller sådan noget. Ja, skal jeg bare ringe for dig? Jamen, skal ikke... Jeg ved, eller... Du ved... Også bare et eller andet, du ved... Hvad hedder du? Jeg hedder, Torben. Hvad så, Torben? Hvad så, mand? Er du sådan en kold side af alle byer, du kommer ind i, eller hvad? Jeg hedder Torben, men jeg går ved mange navne, du ved. De fleste, de kalder mig T-mand. Varmt. Eller kyssefar, eller sådan noget, ikke? Så du ved... Kyssefar? Ja, den er rimelig populær hos damerne. Det er den. Nej, okay. Ikke mændene? Nej, eller... Det ved jeg ikke, det... Og det er du ikke sikker på, eller hvad? Altså, ja, det ved jeg ikke. Der er lidt en mand, der er kommet op til mig og kaldt mig det. Nå, det er da ked af at høre. Nå, nej, det skal du ikke være ked af, det er faktisk helt okay. Nå, okay. Hvad mange penge, eller hvad? Nej, jeg tjener ikke nogen penge, mand. Jeg skal tjene nogle penge hos dig. Kan jeg ikke lige komme med på det, der du laver? Jo, det kan du faktisk godt. Det er fandme ordentligt. Kom, ja, sæt dig op, så gør vi. Det vi gør, det er, vi tager ned til... Den er hurtigt, den her. Yep. Det er den faktisk. Hvad er der sket med den? Er den i stykker, eller? Jeg tror, vi er så fede. Ja, hold kæft, hvor fed den er helt. Den er bare helt ned. Ja. Hvor kører vi hen? Hvad hedder du egentlig? Jeg hedder Kasper. Hvad så Kasper? Jeg hedder Torben. Ja, det er T-manden. T-manden. Hvordan vidste du det? Du har lige sagt det. Nå ja. Jeg har ikke en særlig god hukommelse. Ej, jeg kan fornemme det. Hvad var det nu, du hed igen? Kasper. Ja, okay, fedt nok. Ej, jeg driller sgu bare. Carl. Jeg er glad for at høre. Ja. Så, hvad så T-manden? Hvad laver du? Vi flyver. Nej, vi gør ikke. Jo, prøv at se, vi flyver. Vi flyver ikke. Det gør vi sgu da. Nej, vi gør ikke. Noget gulvet. Nå, jeg glemmer at sige, jeg har taget en masse stoffer her til morgen, så... Jamen, jeg kan godt fornemme det. Du virker lidt rundt på gulvet. Nej, det er bare en god morgenmad. Har du... Nå, fandme ikke. Jeg skal også til at spise frokost lige om lidt, eller hvad? Nej, jeg spiser det... Nej. Nå. Man er ikke så sulten, du ved. Hvad er det, vi skal herude? Vi skal ned og... Nej, det er vi nødt til, hvis vi tjener mange millioner. Skal vi ned og fiske? Nej, det er fisk. Vi skal købe noget dykkeudstyr. Skal vi dykke? Ja. What? Hvor sejt. Du kan tjene en million. Ja, det er sejt. Kør over til venstre. Nej. Ja. What? Vent, hvad? Har der altid været cirkus her? Ja, det har der. What? Nej, der har jeg. Nej, ikke det her. Det har altid været Tivoli her. Har der altid været det her med sådan en kaktus eller hvad det der er? Nej, det ved jeg sgu ikke. Nej, vel? Jeg ved, der har altid været det kun. Nej, hjælp! Kasper? Kom med bange. Nej. Kasper, hjælp! Er du okay til, manden? Jeg kan slænge at bevæge mit kamera. 10. Sådan lever CPR. 11, 12. Eller også så kan vi have en titibiller. 13, 14, 15. Jeg kan ikke tælle. Jeg tror, han er ude til billeder. Nej, det nytter ikke. Kasper, hjælp mig nu. Kan du hjælpe mig til, manden? Hjælp!
Jeg tror ikke, han kan høre mig. T-manden. Hjælp. Nej. Det er ikke så godt der, T-manden. Jeg har kun to stykker tilbage. Nej. Hvad fanden døde du overhovedet til? Hvorfor skal den være sådan der? Nej. 1 og 5. Jeg kørte lige op på hospitalet. Oh my god, hvad fanden sker der? Hvorfor har de gjort det til at starte med? T-manden, jeg snakker ikke hvad for helvede? Ja, jeg tror bare, jeg finder en anden søg. Ellers bliver det ikke i dag, jeg kommer i live. Hold da kæft, Kasper. Hvad fanden sker der? Han sejler hele rundt. Fufu RP. Du har gang i den anden, du fufu RP. Hvad? Hvor døde jeg bare? Admin. Men man kan bare leve sig selv op. Yes, sir. Kraftedme. Woohoo. Hey, jeg spørger lige politiet, hvad der sker. Politi! Vent, det var ikke en politimand, der var det. Det er altså en større politiaktion. Det larmer i hvert fald rigtig meget. Hov, hvad fanden? Der sidder en inde i den. Hvad? Hov? Hej? Politi! Politi! Nå, der er ikke nogen i den. Hold da kæft! Der er politiet, mand! Han skyder folk! Hvad? Han bliver også kørt ned. Hold da op. De går for sig. Gør det. Rid betjenten, mand. Men folk er jo idioter, jo. Han er ID4. Bare rolig, jeg har dig. Du er en gutter, mand. Jeg red... Lad på ham der. Okay, slap af, mand. Jeg har øjne i nakken, mand. Jeg er ninja. Men er det ikke fordi, jeg redder dig? Du er ninjago. Hold kæft, du ligger i dag. Jeg pranker dig bare. Jeg redder dig slet ikke. Jeg er kriminel. Jeg hader politiet. Jeg tager dig væk, så jeg gemmer dig. Så du aldrig kan komme i live igen. Sådan der. Må jeg sige noget? Du lyder som en toucan. Du har godt set hans video, ikke? Hvis det er, at du ser, hvad hedder det, toucan, ikke? Og så går du ind på hans video, og så optager du din egen lyd, hvordan du selv snakker, og så prøver at se, om det ikke lyder ens. Okay, skal jeg? Okay, hvordan gør jeg? At du går bare ind på YouTube, og så går toucan med 3 s'er eller sådan noget. Hvor er det? Nå, han troede. Jeg mener, at det er 3. Lyder jeg som ham? Ja, det gør du. Mener jeg. What? Hvem er det? Nej, okay. Du kan også bare lade være med at svare mig. Jeg er bange for, at han kommer ned. Nej, lad være. Nej, lad være. Nej. Gud. Vi hader dig. Du er med dit gamle hospital der. Værsgo. Nej! Nej, jeg mente ikke, jeg havde dig. Nej, nej. Nej, jeg mente ikke. Please. Vi er sammen. Please. Hej. Du er min nu. Han prøver at sætte mig i håndjern. Han satte mig i håndjern. Kom her. Hvorfor gør du det her mod mig? Nu skal jeg sige til alle, at du lyder som toucan. Jeg hjælper ham. Toucan. Og så backstabber han mig bare. Toucans. Jeg hjælper ham. Jeg redder ham. Se, nu snakker han ikke. Og nu han backstabbede mig. Han snakker lige. Hvordan kunne du? Jeg stolede på dig.